Hej, jeg hedder Dan, og jeg vil gerne vise dig, eller jer, hvordan man laver en fed tekst inde på GIMP. Du starter GIMP op, og går op og på fil, ny, bredt 640 og højde 400. Så går du over på det store A, skriver din tekst, og så går du op på den her flytteværktøj, flytter den, så den er lidt over midten og lidt til højre. Sådan. Så går du over på din tekst her, højre klikker, alfa til markering, og over på den her sølvplade, finder 2 farver. Jeg bruger bare en mørkeblå og en lidt lysere. Så holder du over for det bogstaverne. Så holder du CTR lige i bunden, så den bliver helt lige. Ved slip. Og så går du over og laver et nyt lag. Trykker OK. Går op i markere og forstør. Så skal 4. Så går du over på den her spand her. Laver farven sort. Trykker der. Og går herover og kører laget en ned. Sådan. Kommer det her sort rundt om dit bogstav og skrift. Holder herover på din skrift. Højreklikker. Og så får en nedad. Så går du over og trykker markere intet. Så trykker du her på din pensel. Finder du den brush du godt kunne tænke dig. Og ja, brug. Laver lige et nyt lag. Okay. Kører det en ned. Og sætter den der. Og så finder jeg lige en ny. Der prøver jeg at bruge den her. Den laver jeg lige lidt mindre. Sætter den for eksempel der. Og hvis jeg nu ikke synes den så er rigtig, så trykker jeg til AL Z. Og så sætter den på ny. Sådan. Og min skrift, og det her jeg bruger bagved, det er noget der hedder fonts og brushes. Det kan man gå ind og downloade inden fra Google. Og det sætter jeg lige et link til under videoen. Vi ses YouTube. Hej.